Vi er nu kommet til opgaven omkring konceptfasen, og den første opgave er at åbne den template, der følger med kompendiet, og remodellere det simple bygningsforslag. Så hvis vi går ind i Versailles, og vi trykker på Revit-ikonet, og på Options, og File Location, og sætter tilgangen til den metriske template her til Versailles, og siger Open, og siger OK, og siger New, så åbner projektet med det grundlag, der ligger her, altså jeres kontekst, site image, og så ligger der de linjer, der udgør jeres masse her. Så hvis I orienterer jer lidt her, til, så kan I se, at hvis I selekter de her to, at det er faktisk en mass. Se edit place, simpelthen bare for at gøre det lidt nemmere for jer. I selekter den nederste, de nederste fire linjer her, og så create form. Så tager I her og kører ned, så I rammer de øverste linjer. Hvis jeg har lidt problem med, så svært ved at se det, gå til wireframe. Og siger finish mask. Går og siger 6. Og nu kan I se, at vi har tegnet den ene masse op igen. Går vi over og markerer den anden. Se edit in place. Selekter de nederste fire linjer. Siger create form. Sådan der. Siger finish mask. Og så videre. Og vi kører videre og laver de resterende masser. Edit in place. Selekter de fire nederste linjer. Kører den ned til der. Finish mask. Kører ned til den her. Siger edit in place. Selekter linjerne. Create form. Kører op, så vi rammer de øverste linjer her. Sådan der. Kører videre. Siger edit in place. Create form. Indtil den snapper til de øverste linjer. Og tager den sidste her, edit in place. Oh. Create form. Og finish mask. Nu kan I se, at vi har skabt de masser, som udgør det aktuelle projekt. Og I er selvfølgelig meget velkommen til at lave jeres egne iterationer. For ligesom at have lidt styr på det her, så går vi ind og opretter nogle design options til vores kontekst og volumen og facade design i den videre proces. Går ind her og klikker på design options, siger new option set, siger close, trækker henover uden at flytte jeres site. Det kan vi lige markere. Trykker HH for hide, trækker henover her. Sådan der. Deselekter de her masser med shift. Så tager vi de her vores volumenforslag og trykker på den lille blå pil hernede og flytter det over til vores option 1. Så går vi ind i vores option igen her og siger markerer den der, siger duplicate. Og kalder den her for eksempel option 2. Simpel volumen. Sådan noget. Så close. Og nu vil I se, at det der ligger som the primary, det er det der bliver vist op ved vores main model. Så hvis vi går og trykker på simple nummer 2, jamen så kan vi så begynde at arbejde med det her volumenforslag og lave nogle ændringer, hvis vi har lyst til det. Det næste vi skal i gang med, det er at have lavet vores facadedesign. Og det gør vi ved at gå ind og markere vores boks her. Nu vil jeg gerne have lavet en design option, som kun indeholder den her til det her nye forslag. Så vi går ind og ser finish editing, og så tager vi en duplicate af den.
og den her, den ser vi rename, og så kalder vi den facade design. Således. Og siger OK til det. Og siger close. Og så går vi ind i vores facade design. Og så udvælger vi den masse, vi gerne vil arbejde med. Og siger edit in place. Selekter den enkelte flade. Og så begynder vi at definere vores overflade med divide surface. Gå ind og siger 5 gange 5 for eksempel. Så det passer med de enkelte levels. Vi kan også gøre det med vores intersection list og sige, jamen vi vil gerne bruge de her levels til at dele op med. Således. Så vil vi se, at hvis vi går ud i et left view her, at så passer de levels, der ligger her med vores extent. Så kan vi gå ud og arbejde videre med vores facade her. Og det gør vi ved at sige 10 den her vej. Så kan I se, at lige nu der har vi no pattern, så vi går ned og vælger det, der hedder rectangle. Og fra det, så vil vi gerne i første omgang ned og sige, jamen der skal være et boxpanel på hele facaden. Så går vi ned og vælger det enkelte panel, og I er selvfølgelig velkommen til at gå ind og definere jeres egne paneler. I kan sige edit family, og så kan I gå ind og se, hvordan de er lavet, og ellers så hjælper vi jer selvfølgelig i en videre proces. Så går I ind og siger match type, vælger det enkelte panel, og først skal vi lige definere en anden type panel, så vi går ned og definerer vores vindue. Så siger vi match properties, selekter med tab det her vindue, og så går vi ellers i gang med at definere vores facade. I har også mulighed for at gå ind og arbejde med den enkelte boks og sige, hvor dyb er den her, er den 250, og så lave nogle iterationer på den måde. Det er opgaven. Det anden mulighed, I har, det er selvfølgelig at gå ind og arbejde med den enkelte facade og begynde at trække den her facade tilbage eller skabe nogle andre udtryk på facaden og lave nogle forskellige design iterationer på det her.